skreg gennem gatene med sønnen sin næsten livløs i armene. Ingen stoppede. Helt til en fremmed hørte hende, og i det øjeblikket forandrede skæbnen til 3 liv se for altid. Abonner på kanalen og giv en tommel op på denne videoen for at fortsætte at se. Mikkels gråt lød anderledes denne morgenen. Den var svag, væsende, som om kroppen hans ikke længere orkede at bede om hjælp. Ingrid slog øjnene op bråt. Kulden fra gulvet under madrassen bed gennem dynen, og den stive kroppen hendes var en påmindelse om, hvor de befandt sig. I et hjørne af en kommunal hybel, med tapet som flassede og et vindue som trak. Hun trak sønnen tæt ind til brystet, kendte panden hans med læbene. Glovarm. Han kogte. Den lille kroppen skalv i armene hendes, og hun kendte panikken stige som en bølge, hun ikke kunne stoppe. Dette var ikke vanlig forkølelse. Dette var noget andet. Noget farligt. Ingrid havde brugt de sidste dagene på at forsøge alt, hun kunne komme på. Våde kluter, kamillete, gamle kjæringråd, hun havde lært af moren. Men ingenting hjalp. Mikkel blev bare svagere. Den sidste mønten havde hun brugt på morsmælkerstatning. Nu var det ikke noget igen. Hverken penge eller tid. Hun klædede på se lavvis med klæder for at holde varmen, slyngede Mikkel fast til brystet i et gammelt sjal og gik ud i grålysningen. Frosten lå tyk over bakken, og himlen var endnu mørkeblå. Det var flere kilometer til nærmeste legevagt, og hun havde ikke råd til bus. Folk hastede forbi hende med blikket festet i telefonerne. Ingen lagde mærke til den unge kvinde med mørke ringer under øjnene og et spædbarn knyttet tæt mod kroppen. Hun var usynlig. Bare en af mange, som faldt mellem systemets sprækker. Et par gange forsøgte hun at række ud hånden. En ældre dame snudede hovedet væk. En gut med hættegenser lå. Hun gav op. Fortsatte at gå. Ved indgangen til legevagten blev hun mødt med et blankt blik fra receptionisten. Har du personnummeret til barnet? Han har feber. Han puster knapt. Du må vente. Alle må vente. Ingrid blev stående, klamret til barnet, som om armene hendes var det eneste, som holdt ham igen i livet. Efter 45 minutter, med benaværkende og hjertet hamrende, blev de råbt op. En ung leje undersøgte Mikkel raskt, og ansigtet hans blev stramt. Han har en alvorlig hjertefejl. Han trænger akut operation. Men det koster, og uden forsikring eller fast bosted, vil det tage tid at få indvillet støtte. Tiden var det, de ikke havde. Han kunne ikke love, at gutten ville klare helgen. Ingrid forlod klinikken i vildrede. Tårerne trillede ukontrolleret. Hun gik ret ud i en travel-rundkøring, standsede midt i vejen og holdt Mikkel højt. Vær så snæl, nogen. Han må få hjælp. Bilene tutede, nogen råbte stygge ord. De fleste ignorerede hende. Hun ristede på armene, skreg til verden, at hun ikke vidste, hvor andet hun kunne gå. At dette var hendes sidste håb. Og så standsede en bil. En svart Tesla med sodede vinduer bråbremsede foran hende. Døren åbnede se. Ud steg en mand i frak med skærf og blanke skinsko. Ansigtet hans var alvorlig, men blikket var klart. Sæt dig ind, sagde han roligt. Jeg har ingen penge. Jeg ved ikke engang, hvem du er. Det spiller ingen rolle nu. Gutten må ind på sygehus. Vi rækker det endnu. Hun nølte, men noget i stemmen hans overbeviste hende. Hun satte sig ind, og bilen skørte fart gennem byens gader. Han ringte nogen, mens han kørte. Forklart operationssal. En gut med medfødt hjertefejl. Jeg kommer nu. Ingrid satte i stilhed. Hun turde ikke tro på det endnu. Da de kom frem, stod et team klare. Mikkel blev taget ud af armene hendes og ført ind på operationsstuen. Hun prøvede at følge efter, men blev holdt igen. Hun sank sammen i en stol, tom for kræfter. Det var overvældende. Skræmmende. Men for første gang på længe føltes det, som om nogen havde set hende. Manden satte sig ved siden af hende. Jeg hedder Erik, sagde han. Hun nikkede. Klarede ikke sige noget, men det navnet, det kom hun aldrig til at glemme. Erik vidste ikke, hvorfor han havde stoppet. Det var som om bilen reagerede, før tankene hans rak at fatte, hvad som skete. Han havde set mange desperate situationer i løbet af sit liv som næringslivsleder, men ingenting havde truffet ham slik som dette. Midt i vejen, en kvinde med busstede hår og blikket fuldt af panik, som løftede et spædbarn op mod den kalde himlen. Det var et råb, som skar ret gennem al lyd i byen. Ikke et råb efter penge, ikke et krav, bare et desperat, ordløst råb efter hjælp. Han havde åbnet døren uden at tænke, bedt hende sætte sig ind, og nu satte de der. Stilheden i bilen var tyk som is. Hun sagde ikke et ord, kiggede bare ned på barnet, som pustede ujævnt og klamrede sig til livet med det lille brystet sit.
Erik kastede blik mod hende med jævne mellemrum, forsøgte at læse noget i ansigtet hendes, men det var stængt. Låst. Vi er snart fremme, sagde han roligt. Hun nikkede knapt mærkbart. Fingrene hendes strammede grebet om barnet. Erik havde kontaktet en privat klinik, han støttede gennem stiftelsen sin. De havde gjort klar alt. Legeteamet, operationssalen, overvågningsudstyr. Penge var ikke et problem for ham. Men for hende var det tydeligt, at verden aldrig havde åbnet en eneste dør uden modstand. Da de ankom, kom sygeplejersker løbende. Ingrid protesterede ikke, da de tog Mikkel ud af armene hendes, men tårerne trillede stille, mens hun blev stående og stirrede efter dem. Erik lagde en hånd let på skulderen hendes. Han er i gode hænder nu, hun svarede ikke. Inde i receptionen blev papirarbejdet fyldt ud raskt. Erik signede alt som garantist. Lægene jobbede bag doble døre. Ingrid sat på en hard stol i korridoren og stirrede tomt ud i luften. Vil du have kaffe? Spurgte han efter en stund. Hun ristede på hovedet. Du trænger ikke være her, sagde hun lavt. Det gør jeg, svarede han. Hun så på ham da, for første gang, med et blik, som rummede både taknemmelighed og frygt. Hvorfor? Fordi ingen skal måtte stå alene i en krise som denne. Han blev siddende. Tiden gik sagte. En sygeplejer kom ud og gav en opdatering. Mikkel var stabil, men alvorligt syg. De måtte operere så snart det var forsvarligt. Erik tilbød at hente noget mat. Ingrid takkede nej. Hun turde ikke bevæge sig, som om hun måtte sitte der for at sønnen skulle klare sig. Sent på kvelden sovnede hun siddende. Hovedet faldt mod skulderen hans. Erik blev siddende helt stille, med blikket vendt mod døren, som skjulte barnet, de begge nu ventede på. Han kendte en uro, han ikke havde kendt, siden han var barn. En følelse af magtesløshed. Af at det fandtes ting i livet, man ikke kunne kontrollere, uanset hvor mange ressourcer man havde. Næste morgen vågnede Ingrid med et ryg. Hun så sig rundt, forvirret, og så, at Erik fortsat sat der, med samme ro i blikket. Han havde ikke forladt hende. Du burde have gået hjem, sagde hun. Kanske, men jeg ville ikke. Hun nikkede. Tog se sammen. Pakkede sjalet rundt kroppen sin igen. Jeg har ikke haft nogen at stole på længe, sagde hun. Du har mig nu, svarede han enkelt. Og i det øjeblikket skete noget stille mellem dem. Ikke en forelskelse. Ikke håb. Bare et øjeblik af tillid. Et frø, som blev plantet i mørket. Uden garanti om å spire. Men det var nok, at det var der. Vinduerne i venterummet var dækket af duk. Udenfor faldt snøen stille, næsten poetisk. Inde sat Ingrid med hænderne foldet i fanget, blikket låst mod gulvet. Erik havde hentet kaffe til dem begge, men hendes kop stod urørt. Den lille dampen, som steg fra den, forsvandt sagte, akkurat som farven i kindene hendes. Mikkel lå fortsat på intensivafdelingen. Operationen var planlagt til morgenen efter. Lægene havde gjort alt klart. Det fandtes håb, men det var ikke uden risiko. Og det vidste hun. Det lyste af hende. Frygten, spændingen, smerten, alt sat i skuldrene, i pusten, i de knugende hændene hendes. Erik sat ved siden af hende. Ikke for nærme, ikke for langt unna. Han var ikke vant til dette. Han plejede at løse problemer med tal og aftaler, med fond og kontakter. Men her var han magtesløs. Ligevel havde han valgt at blive. Har du fået hvilt lidt? Spurgte han forsigtigt. Ingrid svarede ikke. Det tog flere sekunder, før hun nikkede. Lidt. Stemmene deres var lave, som om høj lyd kunne knække noget skørt. Du må ikke bære alt alene, sagde han. Det er lov at læne sig på nogen. Jeg har aldrig haft nogen at læne mig på, svarede hun stille. Ikke siden jeg var barn. Erik tidede. Han kendte følelsen. Mere end han ville indrømme. Også han bare ar. Ikke på huden, men i blikket. I mellemrummene i samtalene. I måden han altid holdt afstand til folk, selv når han smilte. Jeg har heller ikke altid været den, jeg er nu, sagde han efter en stund. Jeg voksede op i fosterhjem. Mange faktisk. Ikke alle var gode. Ingrid løftede blikket. For første gang så hun noget andet i ham end redning. Hun så menneske. En mand med sin egen historie. En, som ikke bare hjalp af godhed, men kanskje også af genkendelse. Hvad skete? Spurgte hun. En lærer tog tak i mig, da jeg var 13. Han sagde, jeg var smart. Gav mig bøger, tid, tillid. Det forandrede alt. Jeg fik en chance. En person troede på mig, og det var nok til at dra mig ud. Ingrid svælgede tungt. Stemmen hendes var lav, næsten hæs. Jeg fik aldrig den personen. Kanskje Mikkel får det, sagde han. Kanskje det er du, som bliver den for ham.
Tårerne kom lydløst. Hun snudede sig væk, men det var for sent. Erik rejste sig ikke. Han rakte hende et lommetørkle, og det var nok. Ingen store gæster. Bare nærvær. Et par timer senere fik de besøge Mikkel i nogle minutter. Han lå rolig, små elektroder festet til brystet, med mygge, elektroniske pip, som markerede hvert hjerteslag. Ingrid gik bort til ham, strøk hånden over den lille armen hans. Øjnene hendes var vidåbne, fyldte af ømhed, men også frygt. Hej, gutten min, hviskede hun. Mamma er her. Du trænger ikke være red. Erik blev stående ved døren. Han så, hvordan hun holdt sønnen sin, hvordan hele kroppen hendes bødte ses som en bønnelinje. Han vidste da, med en slags klarhed han ikke kunne forklare, at denne kvinden var laget af noget stærkt. Noget, som ikke så spektakulært ud, men som overlevede stormer. På vej ud fra rummet lagde Ingrid hånden let på Eriks arm. Tak for, at du ikke gik, sagde hun. Jeg havde ingen steder, jeg heller ville vært, svarede han. Det var ikke romantisk, ikke ladet, bare sandt. Næste morgen kom operationsteamet tidligt. Ingrid var stille, men til stede. Hun kyssede Mikkel på panden, pakkede ham forsigtigt ind i et tæppe og overlod ham til sygeplejernes. Hun holdt ikke tilbage tårerne, men hun skreg heller ikke. Hun stod der, plantet som en gran i vinteren. Og Erik, han stod ved siden af hende. Operationen var i gang. Tiden blev sig. De sat i cafeteriaen i første etage, med vinduer, som viste snøen falde uforstyrret. Ingrid begyndte at fortælle om barndommen i Bordeaux, om en far, som forsvandt, og en mor, som blev tavs. Om hvordan hun havde jobbet i en blomsterbutik som tenåring, og elskede duften af ferske roser. Hvordan hun havde mistet alt, da hun blev gravid, men aldrig vurderet at give op Mikkel. Erik lyttede. Han lagde ikke ind sine egne historier nå. Han bare lod hende snakke. Jeg er lei af at overleve, sagde hun til slut. Jeg vil begynde at leve, men jeg ved ikke hvordan. Der begynder vi med et steg, svarede han. Vi, hvis du vil det. Hun svarede ikke. Men måden hun lente hovedet mod skulderen hans på der, sagde mere end nok. Dagen efter operationen vågnede Ingrid i en stol med kroppen bøjet i en unaturlig vinkel. Hun havde ikke sovet, bare lukket øjnene i korte øjeblik. Mikkel lå fortsat koblet til maskiner, men pustede jævnt. Sygeplejerne havde været varsomme, venlige, men hun følte sig fortsat som en fremmed. Hun havde ikke klæder at bytte til, ikke tandbørste, bare håret opsat med en gammel strik og den tynde uldgenseren, hun altid brugte. Erik havde kommet tidligt. Han havde været ude og hentet frokost, købt en pakke uldsokker, en tandbørste og en kop kaffe, hun kunne varme hænderne på. Hun takkede, men blikket hendes blev stivt, frosset fast i Mikkel. Du trænger at komme dig ud lidt, sagde han forsigtigt. Hun svarede ikke, men efter et par timer, da Mikkel sov tungt og Leine forsikrede hende om, at alt var stabilt, rejste hun sig. Jeg må bare gå en tur. Puste. Erik nikkede. Hun gik ud i kulden, drog skærfet tættere rundt halsen og lod fødderne føre hende uden mål. Snøen havde begyndt at smelte, og vandet rant langs fortavskantene. Efter 20 minutter stoppede hun foran et blomsterudsalg i en sidegate. Den samme lugten, som engang havde været tryg. Jord, roseblader, fugtigt grønt, slog imod hende. Hun gik ind. En ældre kvinde bag disken smilte. Kan jeg hjælpe dig? Ja. Lurte på, om der havde noget, der ikke forsolgt. Stilker, blader, hvad som helst. Kvinden studerede hende et øjeblik, før hun nikkede. Jeg har en bøtte med rester. Du kan tage det, du vil. Har du jobbet med blomster før? Ja, svarede Ingrid stille. Det er længe siden. Med hænderne dybt i en bøtte med slappe tulipaner og overmodne eukalyptusgreiner, kendte hun et snev af noget kendt. En tryghed. En rytme. Hun samlede sammen det, som fortsat kunne bruges, og takkede, før hun gik. Uden for sygehuset, på bænken ved hovedindgangen, brættede hun papiret forsigtigt og lavede et lille, enkelt blomsteropsats. Ikke for at sælge, ikke for at pynte, bare for at minde sig selv på, at hun fortsat kunne skabe noget vakkert. Erik så hende fra vinduet i sygehusets vestibyle. Han kom ud kort tid efter og satte sig ved siden af hende. Hun tilbød ham blomsten, og han tog imod den, som om det var en gave af stor værdi. Du burde sælge disse, sagde han. Lagde en liten bod, kanskje starte på nyt. Med hvad da? Spurgte hun. Jeg har ingenting. Ingen penge. Ikke engang et sted at bo efter dette. Det kan vi ordne, sagde han. Jeg har et sted. Et rum, jeg ejer gennem stiftelsen. Det står tomt. Hun så på ham, som om han havde foreslået, at hun skulle fly til månen. Jeg kan ikke bare tage imod. Jeg kender dig ikke engang.
Det handler ikke om veldedighed, Ingrid. Det handler om værdighed. Du fortjener et rum, der du kan være tryg, der Mikkel kan blive frisk. Hvorfor hjælper du mig? Hvorfor akkurat mig? Han tænkte længe, før han svarede. Kanskje fordi jeg ved, hvordan det føles at ikke have noget, og hvordan et ja fra en person kan ændre alt. Hun så ned på hænderne sine, på de slidte neglene, huden som sprak i kulden. Så på blomsten. På ham. Hvis jeg siger ja, er det for min skyld, ikke fordi jeg er svag. Helt rigtigt, sagde han. De blev siddende der til snøen begyndte at falde igen. Da de gik tilbage til afdelingen, bar hun blomsterbuketten, som om den var et skjold. Næste morgen flyttede hun ind i rummet. Det var enkelt, en liten lejlighed i en blok nær sygehuset, med en blå sofa, en kommode og en gammel barneseng. Men det var varmt, rent, eget. Hun pustede for første gang på flere måneder. Erik hjalp hende bære ind en pose med matvarer. Ikke for mye, bare det nødvendigste. De sagde ikke så mye, men hun mærkede, hvordan han ikke så på hende med medlidenhed. Bare respekt. Det føltes nyt. Ingrid stod i vinduet efter, at han gik. Så på blomsterbuketten, hun havde pladseret på bordet. Den lente se lidt til siden, men stod fortsat. Og det var alt, hun trængte akkurat da. Vinterlyset havde endnu ikke brudt gennem skylaget, da de kom til sygehuset den morgenen. Ingrid havde næsten ikke sovet. Hun sat på sengekanten og stirrede på Mikkel, som lå rolig og småpustet i søvne. Det var som om tiden havde blivet tyk, træg, vanskelig at bevæge sig i. Hver bevægelse hun gjorde, føltes som en risiko. Selv det at puste for højt. Erik havde mødt dem ved døren. Han havde ikke spurgt, hvordan hun havde det. Ikke klemt hende eller forsøgt at fylde stilheden. Han bare gik ved siden af hende. I ro, i respekt. Det var akkurat det, hun trængte. Inde på afdelingen blev Mikkel gjort klar til operation. Lægene forklarede rutinen rolig og sagtlig. De vidste, at dette var alvorligt, men ikke håbløst. En mulighed, ikke en garanti. Ingrid nikkede, svarede med få ord. Hun havde en opgave, at holde sig sammen for sønnens skyld. Før de trillede ham bort, bøjede hun se ned og hviskede noget i øret hans. Erik hørte det ikke, men det var en mors stemme. En, som bar hele livet sit i en sætning. Så forsvandt han gennem dobbeltdørene. Ingrid blev stående. Blikket var tomt, armene hang slapt. Hun vidste, at det var det rigtige at gøre. Men det føltes som at rive ud sit eget hjerte og lægge det i hænderne på fremmede. Erik tog hånden hendes. Forsigtig. Uden at klemme. Bare et nærvær. Vi venter sammen, sagde han. De satte sig i stilheden. Klokken tikkede lavt. Snøflak dansede uden for vinduet. Folk kom og gik. Men de to satte der stille som anker i storm. Efter en time kom en sygeplejer ud og sagde, at alt gik som planlagt. Ingrid nikkede. Hun sagde ikke tak. Hun kunne ikke snakke. Erik hentede kaffe. Hun tog imod den denne gang. Drak med skælvende hænder. Det gjorde ikke smaken bedre, men det gav hende noget at holde fast i. Tiden gik. 3 timer. 4. Fortæl mig noget andet, sagde hun pludselig. Hvad da? Noget, som ikke handler om operationer, sygehus eller feber. Erik tænkte se om. Da jeg var barn, plejede jeg at løbe ud på isen om vinteren. Det var et lille Tjernbak fosterhjemmet, jeg boede i. Ingen vidste det, men jeg drog dit alene. Sat midt på isen og bare pustet. Var du ikke red? Jo, men det var bedre end at være red inde i huset. Ingrid så på ham. Jeg tror, det er første gang, jeg har hørt dig snakke om barndommen. Kanskje fordi du er den første, jeg har ønsket at dele det med. Stilheden, som fulgte, var myg. Ikke tung. En pause med mening. En time senere kom kirurgen ud. Han var slitten, men smilte svagt. Operationen var vellykket. Vi havde et kritisk øjeblik, men han responderede godt. Nu hviler han, og dere kan se ham snart. Ingrid rejste sig sagte. Hun vidste ikke, om hun ville skrige eller falde sammen. Men hun gjorde ingen af delene. Hun lagde panden mod Eriks bryst og stod der. Bare stod. Han klarede det her, hviskede hun. Der begge gjorde det, svarede han. På overvågningsrummet lå Mikkel med bandager over brystet, koblet til maskiner, men med ro i kroppen. Hun satte sig ved sengen, tog hånden hans og holdt den med begge sine. Hej, elskling, sagde hun. Mamma er her. Erik blev stående i døråbningen. Han kendte en varme i brystet, en tyngde, som løftede sig. Ikke alt kunne fikses med penge, men noget kunne leges med nærvær. Senere den kvelden, da Mikkel sov dybt, satte de sammen i rummet. En lampe var tændt. Utenfor havde snøen lagt sig i tykkelag. Ingrid pustede dybere nå. Hun så ikke længere ligge blik ud. Jeg troede ikke, jeg skulle komme mig gennem dette,
sagde hun lavt. Det gjorde du, og du er ikke alene. Jeg ved. Hun lænede hovedet mod skulderen hans, for første gang uden at være redd, og i det stille, midt mellem maskinlyder og snødrys, begyndte hjertet hendes at våge noget nyt. Mikkel sov roligt i den lille sengen, indpakket i et plæd med blå stjerner. Maskinerne var koblet fra, og bare én monitor viste jævn pust og hjerterytme. Det var første gang på flere uger, at rummet ikke var fyldt med pip, advarsler og alarmer. Når fandtes bare stilhed og håb. Ingrid satte i vindueskarmen. Hun havde ikke klart at lægge se i sengen i lejligheden endnu. Ikke fordi det var ubehageligt, men fordi kroppen hendes fortsat bare en rest af beredskab. Hun havde været i alarmberedskab så længe, at hun ikke helt vidste, hvordan man slappede af. Hun så på barnet sit med en undring, hun næsten havde glemt. Han pustede, han levede. Han havde kæmpet sig gennem noget, som mange voksne ikke ville klart. Og han smilte i søvne, som om alt bare var en lang drøm. Døren gik op. Erik kom ind med en handlepose i den ene hånden og en plastbeholder med suppe i den andre. Han havde på seg lue denne gangen. Ingrid lagde mærke til, at han altid kom med noget i hænderne. Aldrig tomhænt, aldrig påtrængende. Fik tak i grøntsagssuppen, du ligger, sagde han. Jeg nævnte den en gang, svarede hun. Jeg hører etter. Hun tog imod beholderen og satte sig ved spisebordet. Mikkel sov fortsat. Erik satte sig over for hende, åbnede sin egen suppe og begyndte at spise i stilhed. Det var den typen stilhed, som ikke krævede noget. Ingen forklaring, ingen social høflighed. Bare to mennesker, som var der. Sammen. Jeg troede ikke, det skulle blive roligt igen, sagde Ingrid etter en stund. Jeg tror, roen må vælges, svarede Erik. Den kommer ikke af sig selv. Let for dig at sige. Du har kontrol. Jeg havde ikke kontrol, da jeg var liten. Jeg lærte det. Jeg bygger den hver dag. Ingrid så på ham med nyt blik. Ikke som redningsmand, ikke som fremmed, men som et menneske med sine egne kamper. De begyndte at spise oftere sammen etter det. Han kom ind om hver kvæld, og nogle gange sov han på sofaen i lejligheden, hvis det var sent. Han lagde aldrig pres på noget, spurgte aldrig om at blive. Men han gik ikke, før hun selv sagde god nat. Mikkel vågnede mere for hver dag. Han lå. Han begyndte at krabbe igen, greb etter liggende sine, lagde rare lyder med tungen. Ingrid så ham og følte en enorm lettelse, men også en gryende frygt. Hvad sker nu? Hvad kommer etter kampen? En dag tog Erik med se et lille staffeli og nogle farveblyanter. Mikkel trænger at skabe igen, sagde han. Det gør du også. De tegnede sammen. Først barnet, derefter moren. Ingrid tegnede blomster, store, farverige, livlige. Erik lagde mærke til det. Du savner det. Ja, men det føles som et andet liv. Som om jeg forlot det. Kanskje det bare venter på dig. En uge senere tog han hende med til lokalene, hvor stiftelsen havde et ledigt rum. Det var lyst, med store vinduer og et bord midt i rummet. Hvad om dette bliver dit værksted? Mit. For blomster. For dig. For kvinder som dig. Ingrid vidste ikke, hvad hun skulle sige. Hun gik rundt i rummet, lot fingrene gli over den tomme hylden, så for se bunter af tulipaner, lavendel, kvister af bjørk. Jeg er ikke klar, sagde hun til slut. Kanskje ikke, men du kommer til at blive det. Et par dage etter begyndte hun at rydde rummet. Ikke fordi hun havde bestemt sig, men fordi noget i hende ikke ville, at det skulle stå tomt længere. Da hun bar ind den første æsken med blomsterværktøj, sat Erik og Mikkel på gulvet med en æske Lego. Hun mødte blikket hans. Ikke et ord blev sagt, men han rejste sig og hjalp hende uden spørgsmål. Senere den kvelden, mens snøen lavede ned ude, og Mikkel sov med armene over hovedet, stod Ingrid på køkkenet og så ud vinduet. Erik stod bak hende. Hun kendte varmen hans, men han rørte hende ikke. Er du red? Spurgte han. Ja, det er jeg også. Hun snudede sig og så på ham. Men jeg tror, jeg begynder at blive mere red for ikke at prøve. Han smilte, tog hånden hendes. Og i det grebet, midt i mørket og med nysnø over byen, vidste hun, at stormen var over. Det begyndte med en buket, ikke en bestilling, ikke en gave. Bare en idé, som pludselig greb Ingrid, mens hun stod foran arbejdsbordet i det lyse lokalet, hun nylig havde begyndt at rydde. Hun havde åbnet en boks med gamle silkebånd, nogle saksede papirblomster og rester af eukalyptus. Hændene hendes begyndte at bevæge sig, før hovedet rak at tvile. Hun bandt stilker med en sikkerhed, hun troede, hun havde mistet. Fingrene jobbede raskt, naturligt, og da hun stod med det færdige resultatet i hånden, kendte hun et snev af stolthed, som kilte i brystet. Erik kom ind, mens hun pakkede den ind. Du smiler, sagde han. Gør jeg? Det er første gang, jeg ser det uden, at du prøver at skjule det. Hun lå kort,
næsten genert. Men det var sandt. Hun følte noget i kroppen, som hun ikke havde kendt på længe. Skaberkraft, tro, retning. De hængte op en enkelt plakat uden for lokalerne. Ingrids blomster, håndlaget med varme. Hun forventede ikke kø. Hun ville bare se, om nogen stoppede, om nogen så hende. De første dagene kom det en kunde. Så to. En ældre kvinde købte en buket til barnebarnets dåb. En tenåring bestilte en rose til sin første kæreste. Folk begyndte at prate om den stille dame med lyse øjne og rolige hænder. Hun som altid spurgte, hvem blomsterne skulle til, og hvad slags følelse de burde udtrykke. Ingrid lærte navn, smil, historier. Det lille lokalet blev mere end et værksted. Det blev et mødested. Et pustehul for kvinder, som trængte et sted at være. Hun lagde mærke til, hvem som blev stående lidt ekstra. Hvem som spurgte om hjælp til at lage sin egen buket. Hvem som kom tilbage, bare for at se på farvene. En torsdag kom en ung mor med barnevogn og spurgte forsigtigt, om hun kunne bidrage. Ingrid sagde ja, før hun rak at tænke. En uge senere havde hun en frivillig til. Inden en måned, 3. De jobbede ikke bare med blomster. De snakkede, drak kaffe, vaskede gulv sammen, lå. Og midt i det hele var Mikkel. Han voksede. Han løb mellem benene deres med byggeklodser i hånden og lægte, at blomsterne var soldater. Hjertet hans var stærkt nu. Arrene på brystet blæknede, men smilet hans var stærkere end nogen ar. Erik kom ind om næsten hver dag. Ikke som forretningsmand, ikke som redningsmand. Bare som han selv. Nogle gange hjalp han til. Andre gange satte han og tegnede med Mikkel, mens Ingrid og kvinderne pakkede ind buketter. Han blev en del af stedet. Ikke ejeren, ikke partneren, men hjertet, som slog like stødig som resten. En kvæld, efter stinketid, blev de to alene i lokalet. Ingrid ryddede sagte, mens Erik tog ud søpla. Da han kom ind igen, stod hun og så på hindene sine. De var dækket af jord og pollen, men hun smilte. Jeg troede ikke, jeg kunne være dette igen, sagde hun. Hvad er da? Skitten, slitten, levende. Han satte sig på arbejdsbænken med bena dinglende. Du ved, at det ikke er tilfældigt, ikke sandt? Hvad mener du? At du overlevede alt, og alligevel valgte at stå op og gøre dette. Hun tænkte over det. Før havde hun troet, det bare handlede om flaks. At nogen stoppede bilen den dagen på vejen. At en leje tog imod sønnen. At Erik blev. Men nu begyndte hun at forstå, at hun også havde valgt. Hver gang hun ikke gav op. Hver gang hun turde at stole på en fremmed. Hver gang hun åbnede hjertet lidt mere. Erik gik bort til hende og holdt frem hånden. Kan jeg få vise dig noget? Hun tog den. De gik ud på gata. Det var mørkt, men gatelygterne lyste op asfalten. Erik trak frem noget fra jakken. En liten mappe med papirer. Hvad er dette? Et udkast. Jeg har snakket med kommunen og nogle investorer. Jeg tænkte, vi kunne udvide. Hun åbnede den. Det var plantegninger. Lokaler med større plads. Barnepas. Køkken. Et værkstedområde. Et fællesskab. Dette er stort, sagde hun. Ja, men det starter med dig. Hvis du vil. Hun bladede i papirerne. Kendte, hvordan hjertet hamrede. Ikke af frygt denne gangen, men af noget, som lignede drøm. Jeg trænger ikke svar nu, sagde han. Jeg vil bare, at du skal vide, at jeg tror på dig. Hun så på ham. På manden, som aldrig havde bedt om noget, aldrig presset, bare stået der dag efter dag, og vidste, at nogle gange er det tryggeste valget ikke at gå, men at blive. Jeg begynder at tro på mig selv også, sagde hun. Senere den kvelden, da Mikkel havde sovnet i armene hendes, og Erik sat i sofaen med kaffekoppen i hånden, lænte hun se ind til ham. Erik, ja, jeg er ikke red længere. Ikke i det hele taget. Jo, men jeg ved, at jeg ikke er alene i det. Han tog hånden hendes. Det er alt, vi nogle gang trænger at vide. Det var snø i luften igen. Ikke tung og vådt som tidligere i sæsonen, men let, svævende, som støv fra en anden verden. Ingrid stod ved indgangen til blomsterlokalet med et skjerf tæt rundt halsen og blikket festet på gaten. Snøfnuk, lassé i håret hendes, smeltede sagte mod panden. Hun smilte uden at mærke det. Det havde blivet en vane, det at smile for sig selv. Erik kom gående fra caféen på hjørnet med 2 papkopper i hånden. Han rakte hende den ene, og hun tog den uden ord. Det trængtes ikke. Mye mellem dem var blivet stiltiende. Varmt, naturligt. Jeg fik møde nogle af kvinderne, som jobber på tiltaget i Sandvika i går, sagde han. De har lavet et netværk for enslige mødre med kreative virksomheder. Jeg tænkte, kanskje du vil møde dem? Kanskje, svarede hun, men hun så ikke bort.
Hun mødte blikket hans. Det var ikke et nej. Bare et, jeg må føle mig tryg først. Det havde gått 4 måneder siden Mikkel kom hjem fra sygehuset. 4 måneder med forsigtig opbygning. Hver dag bare en ny udfordring, men også en ny sejr. Ingrid havde lært at tage plads. Ikke myge, ikke højlydt, men nok til at hun kunne stå med ryggen rak og sige, at dette var hendes rum. Hendes hænder som skabte, hendes stemme som blev hørt. De satte ofte på gulvet sammen etter stinketid. Mikkel sov på en madras bag en gardin, og Erik og Ingrid delte madpakker og samtaler. Nogle gange snakkede de om fremtiden, andre gange bare om småting. Om tv-serier, de likte som barn. Om favorittiskram. Om hvordan lukten av granbar alltid minnet Ingrid om julaftener, da mamma fortsatt lo. En kveld, da de satt slik, spurte Erik plutselig. Hva tenker du når du ser på oss? Hun så opp fra tekoppen. Du, meg og Mikkel, han nikket. At det føles som vi er noe. Men jeg vet ikke hva det heter endnu. Kanskje det ikke trenger å hete noe, svarte han. Kanskje ikke, sa hun, men jeg tror jeg vil vite det likevel, bare for å være sikker. Han smilte, tok hånden hennes. Jeg elsker deg, Ingrid. Hun kjente det i brystet, ikke som et slag, ikke som en overraskelse, men som en varme, som altid hadde vært der, og som nå fikk navn. Jeg elsker deg også, sa hun, ikke fordi du reddet oss, men fordi du aldri forlot oss. De sa ikke mer den kvelden, de bare satt slik, nær hverandre, hænder sammen, hjerteslag som fandt rytme. Næste dag var anderledes. Ingrid våknede med en ro, hun ikke kunne forklare, som om hjernen endelig havde lagt ned våbnene sine. Hun lagde frokost til Mikkel, som lå og kastede brødsmuler over bordet. De drog til blomsterbutikken sammen, og han fik bære en liten vandkande, som han hældte ukontrolleret ud over plantene. Hun lot ham. For første gang var hun ikke red for råt. Kvinderne på værkstedet havde begyndt at tage større ejerskab. De diskuterede priser, lavede vagtlister, udviklede egne buketkoncepter. En af dem, Amina, havde baggrund som grafisk designer og lavede nye etiketter for pakkerne. En anden, Lin, havde kontakt med lokale skoler, som ville lære ungdom om blomsterbinding. Ingrid var ikke længere alene. Hun var leder, vejviser. Nogen man kom til for råd. På ettermiddagen kom Erik ind med Mikkel på armen. De havde været i parken, og barnet havde kind, som glødede af kulde og glæde. Han prøvede at spise snø, sagde Erik og lå. Jeg lod ham. Det er vel tradition. Ingrid tog barnet og løftede ham op i luften. Han lå højt. Det var ingen smerte i lyden længere, bare glæde. Har du tænkt noget mere på forslaget mit? Spurgte Erik etterpå, da de var alene i rummet. Om at udvide. Han nikkede. Jeg tror det er tid for det, sagde hun. Men ikke bare for blomster. For mennesker. Hvad tænker du? At vi lager et sted, der folk kan lære mere end bare teknik. Et sted for mødre, som trænger at tro på sig selv igen, som jeg trængte. Han så på hende med beundring. Det høres ud som en vision. Det er det. Og jeg vil, at du skal bygge det med mig. Ikke for mig. Med mig. Han tog hånden hendes. Der gjorde vi det. Ukene gik, de havde møder, skrev søgnader, tegnede planløsninger. Erik brugte kontakter, han sjældent bag om noget fra. Ingrid kontaktede kvinder, hun havde mødt på venterum, i køer, på center for flygtninger, i parker. Hun inviterede dem ind. 1 år efter det første bukettet blev bundet i hendes navn, stod de foran et nyopnet center. Skiltet over døren sagde, blomstring, et sted for vækst. Det var mere end en blomsterbutik. Det var en café, et værksted, et barnerum, et klasserum, et fællesskab. På åbningsdagen holdt Ingrid tale. Hun var nervøs, men stemmen bar. Jeg stod engang i en rundkøring og råbte på hjælp. Jeg troede ingen hørte, men en gjorde det, og den ene blev til mange. I dag står jeg her, ikke som en, som blev reddet, men som en, som rejser se hver dag. Sammen med dere. Folk rejste se og klappede. Erik stod i baggrunden med Mikkel i armene. Gutten viftede med en papirblomst og råbte mamma. Det var det vakreste Ingrid nogen gang havde hørt. Den kvelden efter at alt var ryddet og alle havde godt, satte de 3 i sofaen i hjørnet af lokalet. En vase stod igen på bordet med en enkelt buket, hvidt peon, lavendel og ejner. Hvad betyder denne sammensætning? Spurgte Erik. Peonen står for mod, lavendel for ro, ejner for styrke. Det er dig. Nej, det er os, svarede hun. Han lente se nærmere. Ingrid, jeg har ventet længe med dette, fordi jeg ville være sikker. Ikke på hvad jeg føler,
men på at du kunne føle det samme uden pres. Men nå, spørger jeg. Han tog frem en enkelt ring. Vil du bygge resten af livet sammen med mig? Hun svarede uden at tænke. Ja, Erik. Med hele mig. Og mens Mikkel sov med hovedet i fanget hendes og snøen lad se på ruten igen, vidste Ingrid en ting med sikkerhed. Hun var ikke bare en kvinde, som overlevede. Hun var en kvinde, som elskede. Og kærligheden var virkelig. Det var som om dagene havde fået en anden rytme. Ikke roligere, nødvendigvis, men dybere. Ingrid vågnede hver morgen med vished i kroppen. Ikke tryghed i betydningen alt er enkelt, men tryghed som i, jeg er ikke alene. Det var en stor forskel. Hjemme hos dem, for det var blidt deres hjem nu, var det sjældent stille. Mikkel vågnede tidligt og havde allerede lært at råbe morgen fra rummet sit. Erik lavede kaffe. Ingrid smurte matpakker. Nogle gange var hun trøt, andre gange irriteret, men hun var altid til stede. Kærlighed for hende havde tidligere været noget fjernt. Et abstrakt begreb brugt i filmer og bøger. Nå vidste hun bedre. Kærlighed var at stå i pyschen med flækkede genser og flette håret på en småsur unge, som ikke ville have sokker på. Kærlighed var at rydde matbokser kl. 21 og dele sidste skive brunost med en, som så på dig, som om du var det tryggeste i verden. Og Erik, han havde ikke forandret sig, ikke i væremåde, ikke i sit rolige nærvær. Men det var noget nyt i blikket hans, en slags ro. Som om han havde sluttet at vente. Som om han vidste, at det han havde ønsket endelig var her, og han trængte ikke at bevise noget. De planlagde brylluppet sammen. Ikke stort, ikke luksuriøst, men ægte. Hvad om vi bare gør det ude? I hagen bak blomstring, foreslog Ingrid. Midt blandt plantene og alt kaoset. Ja, det er der vi vokste, der vi blev noget. Han lå. Der får vi håb, det ikke regner. Det gjorde det ikke. Faktisk blev det den varmeste dagen i maj det året. De rækkede op, bænker, hang girlander og blomster i træerne, og barna lavede papirhjerter, som blev hængt på en snor mellem to bjørkestammer. Amina lavede kage. Lin læste et digt. Mikkel bar ringene i en liten æske, han havde pyntet selv med klistremærker og glitter. Ingrid bar en enkel, cremfarvet kjole, hun havde syet sammen med de andre kvinderne på værkstedet. Håret var sat op med lavendel og små strå af vildblomst. Erik havde på se en blå skjorte, mørke bukser og et smil, som ikke lot se riste. De holdt hverandre i hænderne under ceremonien, mens en nabo læste nogle ord, de selv havde skrevet. Jeg lover at ikke forlade, når det bliver vanskeligt, sagde Ingrid. Jeg lover at stå ved din side, også når jeg ikke forstår alt, svarede Erik. Det var ikke løfter hentet fra eventyr. Det var løfter, som var prøvet, erfart og sagt med vished. Det var løfter, som holdt. Etterpå dansede de under lyslynger. Mikkel sovnede i armene til Amina efter sin tredje kagestykke. Ingrid lendte hovedet mod skulderen til Erik og sagde, det blev akkurat slik, jeg håbede. Ikke perfekt, men ægte. Han kyssede hende i håret. Det er det, som varer. Tiden etterpå var alt andet end rolig. Centeret vokste. Flere kvinder kom. Nogen med barn. Nogen med papirer i plastmapper. Nogen uden noget i det hele taget. Ingrid mødte dem med blikket først. Hun vidste, hvor blikket sat. På gulvet, på egne hænder, på døren. Hun løftede det forsigtigt, med varme, med respekt. Velkommen, sagde hun. Ikke som en høflig frasé, men som en invitation til at høre til. De fik ikke alle plads med én gang, men de fik kaffe, en stol, en samtale. Et sted at være, mens de ventede på næste steg. Ingrid begyndte at holde foredrag. Først lokalt, deretter i andre byer. Hun snakkede ikke om redning. Hun snakkede om værdighed. Om hvordan en handling, en stoppet bil, et åbent blik, en tryg hånd kunne forandre liv. Erik blev med, men han holdt se i baggrunden. Han var bedst der. Den, som organiserede, forberedte, sørgede for, at teknikken fungerede. Men alle vidste, at han var mere end det. Han var grundfjeldet. De begyndte at snakke om næste skridt. Hvad om vi bygger et nyt center i nord? Spurgte Ingrid en kvæld, mens de satte på trappen og drak kakao. Hvor nord? Bodø. Der jeg voksede op. Det findes mange, som trænger det der også. Han nikkede. Der gør vi det. De begyndte med planene. Kontakte kommunen. Sætte op budgetter. Men det var ikke bare projektet, som vokste. Også noget andet spiret. En morgen, da Ingrid ikke orkede tanken på kaffe og brættede sammen 3 gange i sofaen, forstod Erik det, før hun sagde det. Du er. Ja, sagde hun. Jeg tror det. Han smilte. Rejste se, gik bort og knelte foran hende. Ikke dramatisk. Ikke pludselig. Bare ærlig. Der bygger vi for 4. Hun lå.
gråt lidt og sagde, denne gang er vi klare. Graviditeten var rolig. Ingrid var ikke længere ensom. Hun bar ikke bare på et barn, men på tryghed. Hun arbejdede mindre, men var fortsat til stede hver dag. Mikkel var spændt. Han tegnede billeder af babyer med gigantiske øjne og spurgte konstant, om det blev en søster eller en drage. Erik lavede vogge med egne hænder. Ingrid syede små tæpper. De forberedte se på sit vis. Ikke med perfektion, men med varme. Da barnet kom, en jente med mørkt hår og blå øjne, valgte de navnet Liv, fordi det var akkurat det, hun repræsenterede. Mikkel holdt hende med en højtidelighed, han aldrig tidligere havde vist. Jeg skal passe på dig, sagde han, som om han tog en ed. Ingrid så på barna sine, på Erik, på hjemmet deres, som var fyldt af blomster, tegninger og sko i ulike størrelser. Jeg vidste aldrig, at det var dette, jeg ønskede, sagde hun. Fordi du aldrig fik tro, at det var muligt, svarede han. Men nu ved jeg. Han tog hånden hendes, og det gør jeg også. De sidste månederne før åbningen i Bodø tilbragte de mye tid sammen. De rejste de helger, snakkede med lokale organisationer, besøgte gamle nabolag. Ingrid gik forbi huset, hun voksede op i. Hun stoppede ikke. Hun så bare på det, nikkede og gik videre. Du har ikke behov for at gå ind, spurgte Erik. Nej, det huset gjorde sit. Nu er det et andet sted, som bygger mig. Centeret åbnet med færre blomster og mere snø. Men det var like mye varme, og Ingrid holdt sin tale der også. Ikke som en, som kom for at hjælpe, men som en, som kom for at huske og give tilbage. Hun afsluttede med ordene, nogle løfter holder bare, hvis de bliver gentaget. Hver dag. Ikke med ord, men med handling. Jeg er her i dag, fordi nogen holdt sit. Nu er det min tur. Folk rejste se. Ikke fordi det var høfligt, men fordi de vidste, at de var vidne til noget ægte. Og Ingrid, hun stod der med Mikkel på den ene siden, og Erik med Liv i armene på den andre. Og det fandtes ingen tvivl længere. Dette var kærlighed, som holder. Solen havde stået lavt hele dagen, slik den ofte gør, når høsten tager over. Træerne uden for vinduerne var klædt i kopper og guld, og vinden dansede med løvet i milde cirkler. Det lugtede æbler, jord og furu. Ingrid stod midt i det store rummet, med hænderne i jakkelommene og hjertet fuldt. Bodø Centeret havde været åbent i 3 måneder nu. Det var fortsat nyt. Væggene lugtede fortsat maling og kaffe. Men stemmen, som fyldte lokalene, var kendt. Latteren til kvinderne, råbene til barna, rytmen i skridtene. Det var ikke stilhed her, det var liv. Hun havde akkurat holdt et kurs for 4 unge kvinder, som aldrig før havde rørt blomster. Nu stod de rundt bordet og diskuterede farver og form. Hvordan en kvist med tyttebær kunne gøre en buket mindre forudsigbar. Ingrid havde stået i baggrunden, lyttet, set. Hun trængte ikke lede alt længere. Hun var blidt et frø, som havde båret frugter. Og frugtene bar nye frø videre. Liv sov i vognen lige ved døren. Mikkel sat på gulvet med tegnesakker og en bolle i hånden. Han havde fået sit eget hjørne, og på væggen bag ham hang det tegninger af blomster, hus og en papa med kappe. Erik kom ind med en sæk over skulderen og en pose med ferske rundstykker. Han lagde hånden på ryggen hendes, da han gik forbi. Ikke som et hej, men som et jeg ser dig. Det var nok. De har begyndt at snakke om os i fylkestinget, sagde han med et smil. På godt eller vondt? På godt. Nogen foreslår at støtte op med midler for at lage en national model. Ingrid løftede øjenbrynene. Så, fra et bord i Oslo til hele landet. Kanskje. Hvis du vil. Hun pustede dybt. Så se rundt. På kvinderne. På barna. På lokalet. På Liv. På Mikkel. På Erik. Jeg tror, det handler ikke om, hvor mange steder vi bygger, men hvor mange mennesker, som føler, at de hører til. Så hvad siger du? Jeg siger, vi gør det. Ikke for skalaens skyld, men for håbets. På kvælden hjemme satte de i stua med te og plæde. Mikkel sovnede på sofaen. Liv i vuggen. Ingrid sat på gulvet med ryggen mod Erik. Han flettede fingrene ind i hendes, og de sagde ingenting på længe. Jeg har tænkt på noget, sagde hun et og hvert. At det største, jeg lærte i alt dette, er ikke, at kærlighed redder os, men at kærlighed bæres hver dag, i alt det små, som må vaske op sammen, ja, som må hente posten, som må møde blikket til nogen, som ikke tror, de fortjener åbligt sæt og sige, du har ret til at stå her. Det er det, du gør, sagde han, hver dag. Hun lente hovedet mod skulderen hans. Jeg håber det. Jeg ved det. Ugen efter holdt Ingrid et foredrag i et fylkeskommunalt forum. Hun havde på se den samme jakken, hun brugte første gang, hun underviste. Ikke fordi den var fin,
men fordi den mindede hende på, hvem hun havde været. Hun snakkede om at bygge rum, der folk kan blomstre. Ikke som et billede, men bogstaveligt. Jeg troede engang, at jeg måtte bede om at få plads. Når ved jeg, at vi må lage plads for os selv og for andre. For det er ikke altid systemene åbner dørene, men vi kan bygge nye rum, og det starter med os. Etterpå kom en ung kvinde bort og spurgte, om hun kunne komme og se værkstedet. Jeg har ikke jobbet før. Jeg ved ikke, om jeg passer ind. Hvis du vil vokse, passer du ind, svarede Ingrid. Kvinden smilte, og i det smilet så Ingrid se selv, den hun havde været, og den hun aldrig ville glemme. Høsten blev til vinter. Erik og Ingrid drog tilbage til Oslo for nogle dage. Mikkel insisterede på at pakke alt selv og tog med C4 par sokker og en blomst, han havde lavet i papir. De besøgte Blomstring Oslo, som nu havde nye vægger, flere ansatte og et eget område for unge jenter. Amina var blidt daglig leder. Lin underviste i blomstersprog og holdt egne kvælder for ungdom med angst. Det levede, pulserede, og Ingrid kunne se det. Det trængte hende mindre. Og det var bra. Det betyder, at det fungerer, sagde Erik, når det ikke længere står og falder på dig. Det gør mig både stolt og lidt tom. Så fylder vi det tomme med nye ting. De gik hånd i hånd langs Akerselva. Det regnede let. Ingrid så på himlen, blågrå og åben. Jeg troede aldrig, jeg skulle få alt dette, sagde hun. Du fik det ikke. Du skabte det. Hun stoppede og så på ham. Det gjorde vi. På nytårsaften tændte de lys ude i hagen. De lagde suppe, grillede pølser over bålpande og delte minder. Ingrid satte se på en krak og lod blikket gli over hagen. Den var nakken nu. Blomsterne sov under snøen, men hun vidste, at de ville komme tilbage. Erik kom med liv i armene. Mikkel løb rundt med stjerneskud. Klar for et nyt år? Spurgte han. Ja, ikke fordi jeg ved, hvad som kommer, men fordi jeg ved, hvem jeg går ind i det med. Midnat kom. Raketter steg til værs, men Ingrid så på det stille hjertet i rummet. Familien hendes, flokken, fællesskabet, de havde bygget. Ikke perfekt, men ægte. Hun lukkede øjnene og hviskede. Tak. Ikke til noget specielt, bare til livet. Til alt som blomstrer.